det vildt? Kommer der mange? Så kommer der mange op i sådan et grupper. Ja, det må du sige, ja. Jeg skal Ja, de har det. Hvor er sådan nogle dyr herfra? Hvor er sådan nogle dyr henne? Hvor er dyr henne? Ja, de kommer også herfra. Det er rigtigt. Der er ikke mange af dem. Det siger vi til, det var til. Der er næsten 1000 af